Hej alle sammen, det er den Mandial her, og velkommen tilbage til endnu en super video her på min kanal. Oh ja, baby, i dag skal vi spille noget, der hedder C4. Og det går rent faktisk, jeg ved ikke, hvad det går ud på andet, end det hedder C4. Og det ligner et spil, hvor man skal springe ting i luften. Og jeg tænker, hvis der er et spil, der handler om destruktion, så er Alien på. Altså, det bliver sindssygt godt. Prøv selv at høre. Det var sindssygt godt lavet, ikke? Det var rigtig godt. Lad os tryk play her. Okay, så vi har en planet, to planet og sandbox. Den er alfa. Okay, jeg tænker, lad os prøve de missioner der nu. Okay, der er mange missioner her. Er der 18 missioner? Det virker ikke, som om resten er frigivet lige nu. Okay, men det er altså et spil, som er i early access på Steam. Det koster, lad os bare sige, 10 euro. Så det er omtrent 75 kroner. Lige nu er vi ham her mand, der hedder Otto. Jeg ved ikke, om han hedder Otto. Vi kalder ham Otto. Han bevæger sig lidt rundt. Ro på, Otto. Hvad kan vi gøre med dig? Lad os prøve at se her. Du går herover, yes. Så skal du gå herover, Otto. Det bliver du altså glad for, min ven. Otto, han er sindssyg mand, ham her. Lad os prøve at se. Han har flot overskæg. Okay, og så skal vi rotere. Så klarer vi den. Zoom. Smukt. Okay. Det var så første niveau. Det synes jeg, det var rigtig svært niveau. Jeg er glad for, at jeg er sådan en pro-gamer, så jeg rent faktisk kunne klare niveauet. Det er... Good morning, Baro. It's okay. Your big day. The training wheels are now officially deactivated. Just FYI, that means fit. The explosives are primed. Yes! Nu skal vi springe ting i luften. The company has the utmost faith in you, but I still wonder if you're up for the challenge. Selvfølgelig! This jeg kan da sagtens springe ting i luften. This alien data is invaluable to the continued advancement of the human race. Det er alien data, it's det der! It's also gonna make us a lot of money. Don't feel bad about destroying priceless alien architecture. It's all been abandoned for centuries. However, if you're still concerned, you can always try to find out on the front door before blowing the sky high. Du snakker for meget. Okay. Place the beacon to start. Okay. Den placerer vi så her. Den der. Bumme. Kan vi ikke den placerer vi her. Fedt, mand. Og så collecter vi det data her. Det bliver vi glade for. Og det data der. Yes. Ja, så har vi samlet noget data her. Vask. Okay. Så klarede Elien så den. Pro-gamer Elias her, vil jeg sige. Vi har fået en lille bombe. Jeg elsker bomber. Sådan der. Okay. Så går vi lige herover af. Jeg sætter lige nogle bomber hele vejen over her. Smukt, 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 smukt. Sådan der. Fedt. Okay. Hvad gør jeg så? Så kan jeg select. Yes. Hvad siger den, jeg skal gøre her? Jeg skal placere den der. Jeg har placeret den nu. Hallo? Hvad kan jeg... Jeg kan ikke gøre noget. B, okay. Okay! Så det var, hvad der skete der. Jeg døde, og måske klarede jeg den også. Det prøver jeg lige. Undo. Okay. Går vi lige herover af. Lad os prøve at se. Det var rigtig godt. Blow the structure on the other side. Gør vi sådan der. Bumme, lumme, lumme, lumme. Det bliver jeg så glad for. D'er. D'er, ikke? Kan jeg placere den her også? Sindssygt flot lavet det der, mand. Holy moly, man. Okay, vi skal bare placere den derhen af. Vi springer den her ind i cirkel. Hallo? Mere. Vi skal have mere bombe. Mere bombe, tak. Yes! Alien Gaming gør det igen. Sindssygt godt. Det var lige en 16-melodi, den der. Var den ikke sindssygt god? Jeg er godt nok højt, det her spil. Kan vi lige skrue lidt ned for det? Jeg synes faktisk, jeg begynder at spille rigtig smukt i det her spil, vil jeg sige. Okay. Vi laver en beacon her. Placerer en beacon. Så tager vi vores bombe. Lad os se. Vi vil gerne springe den her i luft. Kan vi springe den ned? Så trykker vi der. Og så siger vi bum. Sindssygt godt lavet. Og så kan vi collect dataen her. Smukt. Så kan vi også lige få den her data herover. Yes, mand. Og hvad skal vi så? Complete it! Så klarer vi den, mand. Så fik vi lige nogle point. Det er sindssygt godt lavet, Alien, det der. Okay, vi skal have tre klodser for at vinde den her. Okay. Lad os se, så placerer vi den her. Hvor mange bomber har vi? Vi har to bomber. Okay. Så hvis jeg springer her.
Og her måske. Lad os prøve. Okay. Yes. Yes. Sindssygt godt lavet det der alien gaming, vil jeg sige. Får vi lige den der? Kan vi ikke collect den der? Så skal vi rykke beaconen, eller hvad? Jeg kan love dig for, at jeg skal rykke den her nu. Skal se, så tager vi den her. Hallo, jeg skal have den der beacon, mand. Skal jeg den der? Hvordan får jeg den der samlet op igen? Åh nej, ved du hvad? Vi retryer lige det her level. Fordi det skal ikke hedde sig, at alien han ikke klarer den. Lad os prøve at se her. Okay, lad os prøve. Prøv bare lige at springe den der i luften først. Lad os se her. Lomme. Okay! Og så kan vi placere den her bagefter, eller hvad? Sindssygt godt lavet alien gaming det her, mand. Prøv lige at se, mand. Så samler vi alt det her alien data. Det bliver sindssygt godt, mand. Hallo, mand. Så er det der, mand. Mig og Otto, vi klarede den her for vildt. Vi er jo sindssygt pro til det her, mig og Otto. Vi springer bare ting i luften. Okay, hvad kan... så får vi nye ting, eller hvad? Otto, hvad er det her for noget? Så får vi... hvad får vi nu? Og så får vi warp zone. Det ved jeg ikke, om jeg godt lader. Hvad kan vi gøre med det? Warp zone. Lad os se. Så kan vi... hvad kan vi gøre med den? Hvad kan man med warp? Den kan man... hvad kan man... use to attaches together object. Okay. Sådan der. Det er lige det, jeg gerne vil have det der. Hvordan bruger jeg den så? Sådan der. Smukt. Jamen altså. Sådan der. Next level. Det synes jeg, jeg gjorde godt det der. Nu skal vi have tre af dem for at vinde der. Okay. Hvordan gør vi så det her? Vi skal... vi kan... okay, sæt den her. Hvordan får jeg ting? Den der, de hænger sammen, ikke? Og så springer vi lige den der, ikke? Bummelummelum. Hallo, de hang sammen, faktisk. Hvorfor hang de ikke sammen? Åh, har jeg misforstået? Vent lige. Skulle jeg have... vent lige. Måske skal vi gøre sådan her. Sætter vi den her. Her. Hvad kan vi så gøre? Lad os prøve at se. Det her. Den der. Fedt, mander. Og så tager vi lige og placerer den. Der. Lad os prøve at se. Der, ikke? Så siger vi bum. Hov. Nu skal vi lige prøve at se her. Placerer vi den der, ikke? Bum, lum. Hvordan kunne det ikke virke, det der, mand? Hvorfor virker det ikke? Jeg forstår det ikke, venner. Jeg forstår det ikke. Hvordan får vi de her til at bumme lumme? Så bringer bare luften der. Det var ikke så smart. Kan vi placere den her, så tager vi alligevel. Ikke bare hoppe herop. Jesus Christ, Ben, hvordan gør vi det her? You need a warp zone here. Place it. Okay. Hvor skal jeg placere? Jeg forstår ikke, hvor skal jeg placere den hen? Det er det, der er mit problem, venner. Det er det, der er mit åbenlyse problem. Min warp zone, den virker ikke. Hvordan gør vi det her? Okay. Hvad skal jeg sætte sammen? Jeg forstår det ikke. Okay. Den der. Fedt, mander. Så springer vi i sagen nemlig lige der. Bummelum. Det var tæt på det der. Og så alligevel ikke. nej. Hvordan skal vi nogensinde gøre det her? Lad os se. Warp zone igen. Den her. Bum. Og så skal vi have den her. Lad os se. Hvor kan vi placere den her? Halleluja. Vent, kan vi lave den her warp zone om, måske? Kan vi lave den om? Okay. Ses. Det var ikke så godt, det der. Otto, du skal være bedre til at bombe lumme. Mere bombe lumme, Otto. Okay. Hvad hvis vi nu bare sætter den der, for eksempel, og så sætter bomben der? Det giver ikke mening. Okay, der lykkedes det rent faktisk. Jeg fik sat dem sammen, og så kunne jeg sige bumme lumme. Jeg ved ikke, hvorfor det ikke virkede første gang. Jeg forstår det ikke. Otto, hvorfor sagde du ikke noget, min ven? Otto, du skal sige sådan nogle ting til mig. Det går ikke, at du bare holder dem for dig selv. Hvorfor klarede jeg ikke den her? Okay, er det rimelig buggy, eller hvad? Hallo, jeg har klaret den her faktisk. Hvad sker der, mand? Otto, hvorfor har jeg ikke klaret den? Det er lige all tools. Otto, jeg har klaret level 4. Hvad sker der, mand? Vi bliver nok nødt til at prøve. Lad os lige... jeg var nødt til at restart spillet. Nu ser det ud til at virke igen. Okay, så vi tager vores warp-ting her.
connecter den med den der, den der. Vent lige. Nu er de alle sammen connectet, ikke? Og så kan jeg bare gøre sådan der. Bumme lumme, mand! Og nu er de stadig connectet. Så vil vi gøre sådan der og collecte dem alle sammen på én gang, ikke? Kan vi ikke collecte den der? Okay. Så nu har vi collectet tre. Vi burde have klaret den nu. Kom, please! Yes! Så har vi altså klaret den her med Otto. Otto skægmanden. Bandit. Okay, lad os se her. Så har vi et jetpack. Okay. Hej, Arius. Fedt, mand. Okay. Og så skal vi sådan set bare springe... Det kan godt være, vi skal connecte dem. Sådan her. Aha. Connect den der. Den der. Så sætter vi lige noget dynamit på. Der. Og så går vi herned, og så siger vi bum. Oh yeah, baby. Det er lige præcis sådan der, vi godt kan lide at gøre. Så fik vi lige det der alien data, vi skulle bruge. Sindssygt godt lavet det der, mand. Otto! Lykke og selskægget, det blev jeg nemlig glad for. Okay, hvad får vi nu? Lad os prøve at se her. Hvad er det for noget, det her? En mediumbombe. Den vil jeg helt vildt gerne have. Mediumbombe her. Gør vi lige sådan der. Okay, den skal vi nok blive glad for. Lad os se her. Vi skal have 6 klodser for at vinde. Okay, vi har 3 af hver. Aha. Wood shatters on the impact of a bomb. Try it out. Okay, så vi skal have noget på en bombommer. En bombommer. Så tager vi en medium bombe og sætter på her, ikke? Okay! Så har vi så allerede i rimelig meget data her, ikke? Vi kunne måske sætte en medium bombe der, ikke? Så døde vi så. Okay! Det var ikke helt sådan, at vi skulle have gjort det der. Det prøver vi lige igen. Lad os se her. Medium bombe. Hvis vi nu sætter en medium bombe her, ikke? Så går den amok. Bumme, lumme, lum. Og så sætter vi en medium bombe der, ikke? Og så siger jeg bumme, lum. Fedt, mander. Så mangler vi bare at sige en bumme, lum herovre. Lad os se en gang. Den her, den skal også bumme, lum, ikke? Så siger vi bumme, lumme, lum. Fedt. Kan vi placere en beacon, så alle sammen er på en? Yes. Yes. Og den her overbrugte simpelthen. Godt så. Alien Gaming 1, eller andre 0. Nej, Alien har klaret den. Hvad fik jeg ikke klaret på den der på? Sådan, så har jeg sådan der. Kan jeg resette den, eller hvad? Nej, okay. Det her spil er måske en anelse buggy, fordi lige nu kan jeg ikke gøre noget igen. Hvad skal der ske her? Hvordan skal jeg... Prøv at se her. Jeg kan heller ikke trykke main menu. Hvad sker der, mand? Hallo, spil? Hvad er det for noget buggy fis? Don't show this face again. Okay, væk med den. Jeg har faktisk klaret den her. Dårlig dag for Alien Gaming. Kan vi fjerne ting? Ja, men det er ikke sikkert, det overhovedet hjælper os, det her. Vel, så har vi bumme lummen her, ikke? Værsgo, så er den ligesom væk, ikke? nej, hvad er det for det skraldspil, mand? Det er helt vildt. Menuerne er helt vildt buggy. Det kan da ikke passe, Otto, at vi hele tiden skal gå ind og ud for det her spil, for at få lov til at spille det, mand. Hvad sker der? Hallo, Otto. Nu spiller jeg lige min yndlingssang for dig. Den hedder Dyttelytdyt. Skal jeg lige prøve at se her. Tror Otto er glad for min sang. Eller noget. Otto, du får et sidste forsøg nu. Og hvis det ikke virker, prøv her, så er jeg bare så ligeglad. Okay, jeg binder dem her sammen heroppe, ikke? Skal du se her. Den der, den der, den der, den der. Er der flere af dem her? Nej, okay, godt. Så sætter vi lige den der. Bum, bum. Så ligger de sammen derovre, ikke? Det bliver vi altså glad for, ikke? Så siger vi lige, bum med den. Væk med den. Så er den også skudt væk, ikke? Så kan vi lige skyde den her væk også, ikke? Så gør vi lige sådan der, bum bum. Fedt, mand. Så er de simpelthen skudt rigtig godt herovre, ikke? Kan vi ikke? Nå, så har vi ikke flere bomber, eller hvad? Se, det var ikke... kan vi nå dem alle sammen? Det kan godt være, vi lige kan nå dem alle sammen. Lad os prøve at se her. E. Connect E. Yes. Jeg tror faktisk, vi kan få dem alle sammen, mand. Kan få den der også? Ej, der er en derude for cirklen. Den her rører ikke cirklen. Okay. Retry. Prøver vi lige igen her. Jeg tror, vi tager den her. Lad os prøve at se en gang. Hallo? Okay, sætter vi den der. Bum, bum, bum. Og der. Lad os prøve at tage en lille bombe så. Okay, det var lidt bedre. Så skal vi sådan set bare have en medium bombe, der kan springe den der til atomer, ikke?
går vi lige lidt væk. Ikke sådan, at bum! Det var ikke helt det forventning, jeg havde til, der skulle ske her. Nå, okay. Så må vi så lige springe den der også. Så det bliver en ommer. Eller kan vi bare trykke undo? Lad os prøve at se. Okay, så kan vi gøre undo igen. Så tager vi små bomber her, ikke? Det bliver jeg så glad for. En lille bombe, ikke? Bum. Sindssygt godt lavet, ikke? Prøv at høre, Otto, så tager vi også lige den der, ikke? Fedt, mander. Så er den her så meget klaret. Lad os prøve at se her. Oh, yeah, baby. Og den der. Yes! Sådan, Otto, mand. Vi klarede den. Sindssygt godt lavet, Otto. Needed to win. Okay. Den skal bare springe sig af helvede til den der. Sindssygt flot lavet, vil jeg sige. Så tager vi da lige den her over også. Den kan vi sagtens springe af helvede til den der. Bumme, lumme, lumme, lumme. Hvor blev den af? Den var helt herover. Nu skal jeg se her. Nu viser jeg lige, hvordan man vinder den her. Så tager vi lige en... Det gør vi ikke, fordi vi har ikke nok bumme, lumme. Så gør vi lige forfra det der, ikke? Hvordan kan vi gøre en lille bumme? En lille bumme, ikke? Kan vi ikke få en lille bumme for dig? Bare en der smukt lille bum, vil jeg sige. Smukt bum. Så tager vi lige den der bum, ikke? Bum, bum. Godt nok. Sådan der. Så kan jeg lige tage dem. Yes, mand! Sindssygt godt lavet. Så klarer vi den, Otto, mand! Så klarer vi den, Otto! Ej, jeg ligger så oppe siden af. Jeg vil ikke væk hende. Det kan godt være, hun også vil synes, det var en kæmpe sejr for Alien Game. Okay. Så har vi den der. Hvad kan den her? Grapple. Okay, lad os prøve at se, hvordan gør vi med den? G. Okay. Der. Så kan vi trykke G. Nå, så kan vi køre dem ned. Okay, fedt, mand. Det bliver jeg altså glad for. Den bruger vi 100 p i næste niveau, den der. Okay. Aha. Kan vi trække den her? Derover, lad os prøve at se. Det bliver jeg altså glad for, det der. Så ser vi den her. Hvad skal der ske, mand? Kan vi ikke få dem her, eller hvad? Kan vi ikke collect dem, eller hvad? Den er helt gal, den her. Hvordan gør vi det her? Lad os prøve at se her. Så tager vi... Kan vi fjerne den her? Lad os prøve at se. Aha, sæt den der derover. Prøver vi. G. Yes, man. Konge, godt lavet, Alien. Så regnede du den ud alligevel, man. Oh, baby, man. Så er der bare Alien Data lige ned i Aliens lomme. Lige ned i Aliens lomme. Fedt, manner. Men venner, hvis I kunne lide det her spil C4, så kan I vise det meget nemt ved at fyre et kæmpe like og en sød kommentar min vej, så skal jeg gerne prøve at spille lidt mere af det. Jeg lægger et link til det nede i beskrivelsen, så I kan selv tjekke det ud. Jeg ved ikke, hvor mange baner der er. Jeg ved ikke, hvor meget mere der er ud over det, vi har set her, men ganske underholdende er det nu alligevel. Det var ordene. Vi ses, venner. Hej, hej.